I Klub Klam skal vi i dag høre om skarven. Skarven er en lille tyvagtig fugl, der lever af at plagiere andre fuglearter. I Arnestedet urskoven finder man den tit som nordeuropæisk gråsprængt musvit. Eller når vinteren står for døren, optræder den gerne som Humboldt-pingvin. Skarven er en lille fugl med mange navne. Urskovens farvestrålende påfugl kaldes den Kongeånden, Svøberen, Augustus. Deres udsendte i Norge, og sågar under svenskerkrigen blev den højlydt kaldt MS Hammershus. Til trods for skarvens mange tyvagtige kneb har den da også venner. Skorstensfejeren sætter pris på dens æggende dans og dens laden sig falde ned fra store højder. Og træskonæbet er da heller ikke bleg for at give den en omgang. Hør bare her. Ved sommersolværv samles skarvene ved moseå og motorvejsudflætninger og deltager i de såkaldte druekalaser. Udtrykket fuld som en allike skulle ifølge overleveringerne være fuld som en skarv, i det en skarv alene tåler en promille på over 11%. Skarven har været inspirationskilde til mange mundheld. I det gamle Norden kan hilsen dag direkte henføres til skarv. Men også andre udtrykker forbindelse til skarv. Giv en skarv. Skarv er helvede til. Nu skarver du den. Hun satte sig over skavs på ham. Farvandet Skagerrak. Og endelig skarvekrukke, altså at skarve sig. Skarven er altid parat til at give den nummer til bedste. Når den højlydt bygger rede øverst op i urskoven med en her bor jeg-attitude, ja, så tvangsforflytter den i rollen som toppet lappedykker. Samtlige tårnfalke i et radius på over 1,5 kilometer. Hør her. I yngletiden så klæder den sig i sort og hvidt, og yngler altid i luften i store pileformede kolonier, som i den grad sætter hunderne i stemning, skulle jeg sige. Hannen, der er udstyret med en høj, meget sammentrykt kam, er den mest opfindsomme. Med dens rustrøde næb, så kalder den de små til samling med en serie vuggende staccato-lyde på over 80 decibel. Når cirklen så er sluttet, ja, så forbryder den sig mod dem og æder resterne bagefter. Det er ikke uden grund, at skarven kaldes for urskovens renovationsmedarbejder. Hør engang her. På under en halv time, så er den ryddet fuldstændigt op og kan tage imod hundens gylp forklædt som vedvendt. Har du nu også efter dette fået lyst til at stifte nærmere bekendtskab med gavtyven, skarven? Ja, så kan du se den i Zoologisk Have. Gå efter Klub Klam-skiltet. Det var videnskab med vi denne gang. Benjamin Brun, Jord Jærk og Jens Olsens verdensur. Klub Klam, du lægger en lort. Føj, hvor den stinker.